Andreas Grundtvig, kamp 3 i aften i ligaen mod Herning Blue Fox hjemme. De første to kampe, det er ikke sådan helt klikket for jer. Hvad er forklaringen på det? Jamen, vi har jo haft en god preseason, hvor vi har spillet rigtig god ishockey. Det har fungeret for alle kæderne, og ja, så var det som da vi gik ind i sæsonen, at vi gemte alt det gode spil væk og ville gøre det svært for os selv, så det har ikke rigtig fungeret for os, og vi er så blevet frustreret, og det er så gået ud over vores gode spil. Og Herning har jo heller ikke fået den bedste start på sæsonen. Hvad forventer du, det bliver for et opgør i aften? Jamen, det er jo klart, at når man ikke spiller godt, så bliver man lidt desperat. Så det er jo to desperate hold, der kommer ud og gerne vil vinde. De vil gerne have en god start på sæsonen, og det har begge hold ikke fået. Så det er jo to hold, der kommer ud og vil kæmpe for hver en centimeter ude på den is. I mødte Herning to gange her i træningskampene. Vandt den ene, tabte den anden. Hvad er det for et Herning-mandskab, der venter jer? Jamen, det er et virkelig stærkt Herning-mandskab. De har fire gode kæder, som bare kører på, og alle, der kan score mål. Så vi skal virkelig komme ud og være klar for start og gøre det simpelt til at starte med. Og så fik du jo lavet dit første mål for Energy her forleden. Det må stadigvæk være dejligere at få den puk skrabet ind over målstregen. Ja, det er rart. Det er rigtig rart. Altså, det tog sin tid, men nu er den inde i kassen, så nu må vi bare tage den derfra. Så der er mere godt i vente? Ja, forhåbentlig. Jeg skal da gøre mit bedste i hvert fald.